Nu står vi her foran, hvor vi har Strandvejen herude. Og så har vi jo så der, hvor vi åbner og lukker for kommunens skraldespand. Det er simpelthen den her udsigt med udsigt ud over parken og havnen derovre og lufthavnen herovre. Den bruger vi så til kommunens skraldespand. Det tror jeg sådan set, at vi kunne finde på en rigtig meget mere fornuftig udnyttelse både af det her, og så også et nemmere sted at stille skraldespanden. Den her grund er enormt stor og har rigtig mange udnyttelsesmuligheder. Her har vi jo den gamle bygning på den ene side og go-kart-banen på den anden side. Og i midten har vi så det her aflastningsrum, som i dag fungerer som aflastning for de ting, der kommer til administrationen. Det bør jo sådan set brydes op, fordi når man ser det fra den anden side af, og det lys vi også, det smukke lys vi står i dag, så vil det her kunne være det der mest fantastiske rum. Altså det er sådan, vi forestiller os, at det kan se ud. Her har vi jo, som vi kan se, det eksisterende hjørne og go-kart-banen bagved det her byrum, vi gerne vil skabe, som ligger lige her. Og så væveriet, som kunne være det sted, hvor de unge mennesker får deres eget fristed at være, hvor de kan gå og bokse med deres biler, eller sidde og drikke kaffe med hinanden, eller gå udenfor og spille basketball eller andet på boldbanerne. Og hvor vi så også håber på, at vi kan skabe nogle ungdomsboliger, som så vil være det sted, hvor vi kan fastholde vores unge i kommunen. Det kunne jo for eksempel være som de her runde bygninger, man ser herovre i den ene side, men det kunne jo også være på så mange andre måder. Her står vi på det område, hvor vores unge kandidater har foreslået, at vi får sådan en bevægelsespark af et eller andet omfang, hvor de kan dyrke motion udendørs, altså som vi kender det fra flere andre byer og også flere steder i vores egen kommune. Selvfølgelig koster det penge, men det koster jo ikke nødvendigvis kommunens penge. Altså når vi snakker om ungeområdet, så er det jo eksisterende bygninger, som så skal ombygges og have den der rå karakter, så det er jo ikke meget, det koster. Og så har vi hele området bagved, hvor vi forestiller os, at der skal være erhvervsliv. Det er jo sådan set ikke kommunens penge, der skal bruges der. Der håber vi da, at vi kan bruge nogle private investorer, som vil se det samme store potentiale i det her område, som vi ser. Og jeg er helt sikker på, at en grund med udsigt ud over Øresund, med metroen lige ved siden af, ved lufthavnen, ved motorvejen, har et potentiale, som gør, at det, som det her vil koste kommunen, vil mere end udmærket kunne hentes ind ved de investorer, som vil investere i sådan et projekt. Altså bare byggeriet ud mod Amager Strandvej har en værdi, som vil kunne dække det hele. Det er et stort projekt, det koster meget arbejde, det koster meget planlægning, det koster meget fantasi og velvilje, men sådan set så mener jeg ikke, det er et projekt, der koster kommunekassen penge.